Torsdag den 26. oktober var der inviteret til reception for pressen i Bog og Idé på gågaden i Aabenraa. Anledningen var udgivelsen af bogen Kan du house? Fortællinger fra Aabenraa. 23 lokale har bidraget med fortællinger om deres opvækst i byen. Mit ældste barnebarn på 19, hun spurgte for et par år siden, hvordan var din barndom og ungdom, farmor? Fordi vi ved jo ikke meget. Vi ved bare, at I var lidt kiksede med moden. I lignede jeres mødre. Det, for mig har det været meget stof til eftertanke. Man lever jo sit liv, og så går den ene dag med den anden. Og så ser man det jo med voksnes øjne, det liv, man har haft, og tænker, hold op. Og så kommer der pludselig en slagtersvend løbende i panik, og der var jo en tyr foran, og han skulle indfange den her tyr, og det kunne han ikke. Og så kommer den jo lige op til den her, hvor jeg står, og den brækker ind faktisk af stakittet. Og så skriger han jo til mig, forsvind, altså du, han er jo helt ude i det, og så, men jeg er jo paralyseret. Jeg står simpelthen bare og kigger. Når jeg tænker på situationen, jeg har skrevet om, hvor jeg kommer hjem fra skole, og det lugter af gas i huset, og jeg forsøger at finde en tændstik for at finde ud af, om det nu er gas, fordi jeg ved, så tænder det jo, så kan jeg jo se, om det er gas. Der var en vis frygt for, at Gillegadebanden kom og nærmede sig en snak. Og så ville der opstå en konflikt, som så helst skulle udfægtes ned på engen, der hvor der i dag er olietanke. Syvende gang blev der afholdt byfest i Varnesborg og Idrætsforeningens regi, og ca. 160 personer har gennem 5 dage frivilligt bidraget til festlighederne og holdt det hele kørende på skinner. En 5-dagsfest for borgerne i Varnesborg og omegn, for børn, unge og voksne i alle aldre. Aabenraa Lokal TV har dokumenteret begivenhederne alle 5 dage, inklusiv revyen. Søndagen med traditionsrige fodboldkampe med børne- og ungdomshold fra Varnes Borgerup Idrætsforening og Aabenraa Oplandsklubber. Flere hundrede børn og unge kæmpede om hæder og medaljer. Mange andre aktiviteter på pladsen midt i Varnes by, som de foregående dage. Du er pårørende her til nogle børn, der... Jeg er træner for U12 Løjt, som står her. Okay, og hvordan er det gået med dem i dag? De har tabt, men de tager den, men det er bare en fest. De har været med? Ja. Det er det, der betyder mest, ikke? Ja, det er fællesskab. Ja, og har I været i mange år? Nej, jeg har været træner i halvandet år. Nå, okay, men det er sådan en tilbagevirkende. Men det er tilbagevirkende begivenhed, de har været ude for. Ja, det er det, man træner til, ikke også? Og hvor mange gange træner du om ugen? Ja, altså hvis vi tæller sønderjyske med, så træner jeg 4 gange om ugen. 4 gange om ugen? Ja. Okay. Og så er du ved at du arbejder på at blive professionel, måske? Ja, det er i hvert fald det, jeg går efter. Ja, og hvem er din fodboldidol? Det er Peter Schmeichel. Ja. Det er heller ikke, det er heller ikke gået vejen for. Nej, men helt sikkert. Gammel altså. Hvad så når I nu har tabt det så? Ja. Er det øve, eller hvad? Ja, men altså, det sker jo for alle på et andet tidspunkt. Man skal jo til AB. Ja, det er godt. Tak fordi jeg lige må snakke med dig. Det er uge 12. Løjt. Jeg spiller for Løjt. For Løjt også? IF. Okay. Du har en anden bluse på? Ja. Du har en anden farve bluse på? Jamen, det er fordi han er målmand. Nå, det er derfor. Okay. Ja, men er det første gang, du er med? Til stævne, så ja, det tror jeg nok. Og hvor mange gange træner du om ugen? Jeg træner 2 gange, men jeg spiller også 2 gange sådan op på halv og sådan noget. Ja. Så lidt ind imellem med kammeraterne? En kampe har jeg været til mange. Ja. Og så har I nogle gode boldbaner ude i Løg? Ja, det er okay. Og det er okay? Ja. Hvad synes du om den her?
De er fine nok. De er fine nok? Ja. Men tak skal I have. De får alle sammen medaljer og alle sammen en is. Kan man godt kalde dig sådan lidt medaljemor? Det kan man godt, ja. Ja, har du selv børn med hernede? Ja, men de spiller nu ikke fodbold, fordi de er for gamle. Men den store er med som hjælpe og hjælpe med. De har sikkert spillet hernede. Det har de, da de var yngre, hvor de måtte spille, der har de spillet. Og så hjælper de i Boder i stedet for. Ja, er I her på Vandes? Vi er på Borgrup. På Borgrup, ja. Det er næsten det samme. Ja, det er næsten det. Ja, ja, og man siger det ene eller det andet, ja, det er lige meget, det er men det er Vandes Borgrup. Ja, det er det. Ja, det er godt. Okay, jeg kigger lige ned på medaljerne. Har du så talt på, hvor mange du har delt ud indtil nu? Ej, ikke rigtigt, men det er over 400 børn, der er med her i dag. Som afslutning på Byfest 23, en del af Varnes Borgerup Idrætsforeningens formands festtale. Varnes Byfest, det er bare en fantastisk tradition. Det er afholdt adskillige gange. Vi har et godt sammenhold i vores sogn. Det skal vi tænke over. Indtil videre, der har vi aflagt fire rigtig, rigtig gode dage i solskin. Onsdag omkring 200 deltager herinde i tent. En super torsdag, det vil jeg godt kalde, tillade mig at kalde det, super torsdag, med masser af aktivitet, optog gennem vores by, vi har vores cykelløb, og så skal vi jo ikke lige glemme. Det her cykelløb, det er jo et sponsorløb, hvor vi sådan ringer lidt rundt omkring, inden man cykler det her løb. Og nu skal I lytte efter, det er indbragt ikke mindre end 62.617 danske kroner. Og det er helt fantastisk, det her, det kan lade sig gøre. Det kører for os. Kæmpe store tak til det her festudvalg. Det er jer, der har stået for det her og for planlægningen af den her byfest. Vi kan med stor glæde os over, at vi bor i det her lokale samfund. Jeg tror faktisk, det er så tit, vi tænker over det her, men det gør vi. Vi gør det alle sammen lidt ubevidst, og vi mestrer det her evnen til at dyrke sammenholden og frivilligheden. Hvor er det bare fedt og hjælpsom at engagere mennesker, der helt går op i en høj enhed. Og lad os så nyde den her aften. Det er faktisk velfortjent. Men på grund af lys og tekniske forhold, kan vi desværre kun give et lille indtryk af revyen i år, men rolig. Netop nu i november starter forberedelserne til næste års 5-dagesfest. En bedrift ud over det sædvanlige. Vi skal i november til Varnes Revy 2023. Men nu står vi her og er så klar. Må nogen mund med os spille vil. Må nogen mund med os spille vil. Må nogen mund. Lars, det er umuligt. Det er det, du har en lang tid med, Lars. Det ser du ikke. Hvad gør du? Jeg har fået en god idé. Når nu der ikke er nogen dernede, der gider at komme herop til os, skal vi så ikke gå ned og så bare hive nogen med herop, så bliver de da nødt til at være med. Jo, der er fint en, det, ja. Det gør vi. Ja. Gå med hjem. Det gør jeg. Hey, Lars. Hvem er ham der? Ham der. Ham der sidder lige der. Ah, han har vist fået lidt for mange udkort på. Ah, nej, det gør vi ikke. Det gør vi. Ja! Du skal da være med! Kom! Kom!
kære publikum. Det glæder os, at I er her. Vi håber, I må hygge jer. Et hjertelig velkommen hver især. Nu er der bare løsrevy her på ny. Ved sommerfestet her i Hardesby. Så er der bare løsrevy endnu en gang, hvor vi starter.